Se, Rhinen er jo ikke bare Rhinen, hvor man kan sejle og sidde og kigge på prammene. Rhinen er også de byer, der ligger omkring, og Rüdesheim er en af de byer. Og som du ser her i baggrunden, jamen, så er det jo en skøn middelalderby, hvor man kan gå rundt i de små gader, og man kan sidde og spise på de små caféer og opleve den tyske stemning, når tysk er bedst.